Hvad så alle sammen, og velkommen til ny video her på kanalen. Jeg har lavet en ny kanal, der hedder dumpop.dk/fm24, som I meget gerne må være og subscribe og se min video, og som det nok ligger lidt i navn og på profilbilledet, så ligger jeg kun Football Manager op, så jeg synes, der godt kan lide fodbold og sådan noget, så ligger jeg kun Football Manager op, så ikke FIFA og sådan noget, men bare Football Manager 24, og vi ændrer selvfølgelig navnet til 25, når det kommer her i november, som en 8 måneders tid. Men ja, jeg har lige lavet en intro også på den her kanal for 2 dage, og så lige første episode, og jeg har også lige uploadet anden episode. Jeg kommer nok til at opleve det hver anden dag, og nogle gange også hver dag på den her kanal, Football Manager. Og det bliver altså projekter, så vi starter ud med Arsenal-projektet. Men vi afslutter ikke Arsenal-projektet og starter på noget nyt. Mens vi er i gang med Arsenal-projektet, kommer der nok et projekt ved siden af, så det ikke bliver for kedeligt og for ensformet. Og så kommer der også nogle challenges, som noget, måske noget Sir Alex Ferguson challenge herovre også. Sådan en har vi jo på min på den her kanal jo. Morten Risko, men sådan en kan der måske komme der. Der kan måske komme noget Journeyman Safe. Der kan komme noget Glory Hunter. Så kan der måske også komme noget Subs Endgame. Altså til jer, der subscriber til min kanal, I kan komme ind i mit spil. Skriv noget kommentarer i hvert fald på den her video. Hvad vil I gerne se på min nye kanal? I må gerne subscribe. Den hedder dumpop.dk/fm24. Kommer også til at linke i beskrivelsen, hvad den hedder. I hvert fald så har jeg lige linket til min andre kanal også her. Og der er også her. Inden på min main. Der har jeg også helt hernede. Der har jeg jo meget. Ruller videoer. Shorts. Og jeg er jo begyndt at lave thumbnails. Jeg har bare taget på Google. Men så det er ikke bare sådan et billede fra selve, hvis man YouTube og sådan. Så jeg begynder at lave thumbnails. Det kan jeg bestemme nu. Men jeg er hernede, hvis I bruger helt ned, så kan I, hvis I ikke kan finde min kanal ved at søge på dumpop.dk/fm24, så kan I altid spole ned her, eller trykke på linket i beskrivelsen af den her video. Og så kan I selvfølgelig gå ned og subscribe. Den har allerede 3 subs, hvilket er fedt. Jeg har selvfølgelig ikke så mange visninger endnu, men det her er fair nok. Det skal nok komme. Jeg håber selvfølgelig, at I vil se med på min video, og så må I have det godt derude, så vi ses i næste video. Hej hej.